Og nu er det nyt. Og nu er det bare mega spændende at sejle, fordi jeg har glædet mig helt afsindigt meget til at fortælle jer om vores nye produkter. Og det, jeg skal fortælle jer om nu, det er Xpandr produktet. Editoren. Lasse indsætter lige. Sådan, så kunne du høre det. Og det er nice, så klapper folk. Prøv at høre. Xpandr produktet er det fedeste, vi nogensinde har lavet. Og det har været det mest komplekse at lave. Det gør, at du kan tage dine egne VR-oplevelser og gøre interaktive. Du kan kigge på nogle ting og aktivere noget. Du kan tale til vores VR-platform. Men du kan gøre det. Man skal bare bruge en lille bitte tablet, som ikke koster særlig mange penge. Og ud fra den åbner der sig en ny verden, hvor du kan interagere. Du kan skabe dine egne VR-oplevelser. Du kan uddanne, du kan forklare, du kan formidle. Det har vi lavet til dig. Og det kommer lige om lidt nede i feedet også. Kig Xpandr, står der. Fedest. Ned og kig. Stor fest. Vi ses. Hej.